Kan vi ikke bare have en? Jeg fik. Prøv lige at se, hvor mange. Det kan du da ikke. Jeg kan ikke være det bekendt, Pia. Så mange har jeg ikke. Jeg går hen med dem igen og sige, du nøjes med en. Jeg har to. Nej. Mor, det er det, vi gør, vi sender mor hen. Jeg har to. Det er ikke så.